Agerhønen af Martin A. Hansen. Alfred Martin Jens Hansen blev født den 20. i 8. 1909 i Strøby. Han voksede op i Strøby i et religiøst miljø, som var påvirket af indremissionske forestillinger. Hans far var bondeslægt, og moderen kom fra fattigere vilkår. Martin A. Hansen mente, at han var fra sin far havde tilknytningen til jorden, og fra sin mor trængen til at fortælle. Allerede i de første barndomsår fik han interesse for historie. Han er uddannet til folkeskolelærer, og han blev gift i 1935 med Vera Jensen, som han fik 2 børn med. I 1945 kunne han lægge sin lærerjobs til side for at fokusere på at skrive. Det var efter Lykkelig Christoffer. Der var en periode, han var mest produktiv. Efter krigen fortsatte hans karriere, men hans kone blev alvorligt syg, og det ramte ham hårdt, fordi han følte, at han ikke havde nok at give. Det gjorde, at han mistede troen på sine egne eksistentielle opfordringer og troen på sig selv om det skrevne ords forfatter. Efter en periode med tavshed brød han denne med sit fiktive værk Løgneren. Han døde af kronisk lungebetændelse i 1965. Martin A. Hansen udkom i 1945 med hans første hovedværk, som hed Lykkelig Christoffer. Martin A. Hansen skrev romanen kort før befrielsen af Danmark, så derfor spiller emnet krig naturligvis en stor rolle. Lykkelig Christoffer er en historisk roman, der bygger op som rammefortællinger om en tidligere præst, der i romanen omtales som Broder Martin. Det er Broder Martin, der fortæller historien om en ung og fattig idealist ved navn Christoffer. Broder Martins fortælling om unge Christoffer foregår under den nordiske 7-årskrig, 32 år efter at begivenheden fandt sted. Romanen omhandler som sagt den unge idealist Christoffer, der på sin 18-års fødselsdag får en åbenbaring om at drage ud som de fattiges beskytter. Derefter foregår en fortælling af Broder Martin om den unge Christoffers kamp for sine idealistiske holdninger. Til sidst dør Christoffer i København, hvor Broder Martin åbner op omkring sine følelser og hvordan Christoffers liv har haft meget mere mening end hans eget. Grundet historiens tema og budskaber perspektiverede mange den til Martin A. Hansens samtid under besættelsestiden. Et andet kendt værk af Martin A. Hansen er Tornebusken, der udkom kort efter 2. verdenskrig. Denne bog består af 3 forskellige fortællinger, som fortæller historier om personer, der prøver at komme ud af krigens mørke ved hjælp af den kristne tro. Disse 3 noveller omhandler i stor stil forsøget om at finde mening i død, lidelse og ondskab. Novellen omhandler også emnet kærlighed. Kærligheden bliver brugt som noget, der kan ophæve krigens lidelser. Et tredje kendt værk af Martin A. Hansen er værket Agerhønen fra 1947. Dette værk blev også udgivet kort efter 2. verdenskrig. Novellen har en såkaldt tredelt komposition. Denne komposition blev set som en opbyggelse af kristendommens grundskema, død, liv, opstandelsen. En ting, der også er kendetegnende for samtiden, han skrev denne i. Generelt handler denne samling om mange af kristendommens emner, som f.eks. opstandelse. Martin A. Hansen skrev alle sine tekster i tidsrummet 1945 til 1955. Denne litterære samtid kaldes Heretica, som Martin A. Hansen i øvrigt var med til at redigere. Heretica var en periode fra 1948 til 1953, som gjorde op med førkrigsideologierne til fordel for eksistentialismen. Her undersøgte Martin A. Hansen blandt andet med udgangspunkt i Søren Kierkegaards eksistensfilosofi en række eksistentialistiske temaer. Heretica kommer af det græske ord herein, som betyder at vælge. Det at vælge hænger sammen med tidens store tema eksistentialismen. Det eksistentielle valg, som betyder, at man må tage ansvar for sit eget liv. Vi mener, at temaet er Guds omsorg for alle skabninger, uanset tid, sted og miljø. Samfundskritikken finder også sted i novellen, da man kun oplever familien i sin helhed. Familien oplever ikke støtte fra samfundet, hvilket var tilfældet for alle under krigen. Bagudsynet i fortællestilen synes at give forfatteren et endnu større overblik. Han vidste jo, hvordan historien endte. Løsningen på den menneskelige elendighed findes dog ikke i samfundsrevolutionen. Familiens konflikt handler om, at de har mangel på materielle goder. Novellen fremstiller familien som meget fattig, og det påvirker deres måde at være på. Den sorte skygge symboliserer Gud, som kommer og frelser familien. Det er som om Gud holder øje med dem og støtter dem. De gør noget ud af dem selv og sætter sig ved det fine bord og spiser.
Hele familien bliver mæt af den lille agerhøne, og agerhønen den symboliserer alt det naturlige og almindelige, samt Guds mirakel. Det er også det, familien vil tilbage til, dengang hvor alt var almindeligt, og de havde det godt. Siden krigen brød ud, har familien været præget af den dystre tid, som gjorde det umuligt for familien sådan at opretholde den dagligdag, som de havde før krigen brød ud.